den her video skal vi lave 10 sekunder versus 5 minutter versus 20 minutters byggekonkurrence med Shadys og Duty i Minecraft. Spørgsmålet er bare, om man overhovedet kan nå at bygge noget på 10 sekunder. Har man en chance med 5 minutter? Eller er det bare dumt til at være den med 20 minutter som vinder? Jeg vil i hvert fald nok sige, at den person som vinder, det kommer en lille smule bag på jer, men ikke på den måde, I lige regner med. Men den her video, den er altså betalt og sponsoreret i samarbejde med Dansk Metal. Og som en lille bonus, så har du altså lige nu muligheden for at få helt gratis merchandise. Altså, hørte du lige rigtigt? Det gjorde du simpelthen. Gratis merchandise. Og det er ikke bare én vinder, det er hele 83 vindere på den her video alene. I kan se merchandiset lige her på skærmen. Det er altså Judix og Shadys Dansk Metal merchandise. Altså mig og Shadys, vi er simpelthen trådt i arbejde. Og vi ser mega seje ud, så kunne du godt tænke dig den her trøje her. Du kan også se, hvordan den ser ud på bagsiden. Ja, mega fed og limited trøje, som altså ikke kommer til salg. Så skal du lytte rigtig godt efter lige nu, for du kan nemlig vinde den gratis. Det eneste, man skal gøre, det er simpelthen at skynde sig ned på linket i beskrivelsen. Og inde på linket, der kan man altså deltage om at være en af de heldige vindere, som der bliver udtrukket. Det er en mega fed merchandise kollektion, og den er altså totalt limited. Så skynd dig i hvert fald ind på linket i beskrivelsen og claim din trøje. Der er kæmpe chance for at vinde i hvert fald. Hele 83 vindere. Det er virkelig mange. Og hvordan er det egentlig muligt at give 83 gratis trøjer ud på sådan en video her? Det er det altså takket være Dansk Metal og Made to Create. I den her video er Duty for eksempel mega klog. Han har nemlig taget 3 af de her uddannelser her. Han er nemlig udlært smed, personvognsmekaniker og industritekniker. Og især industritekniker gør han altså rigtig godt brug af i løbet af videoen. Så jeg tror, I får lidt af et chok. Men ved I hvad? Nu vil jeg simpelthen ikke trække spændingen mere. Lad os egentlig bare komme i gang med den her video. Gutter, vi skal i dag lave en byggekonkurrence. Er I klar på det? Ja, det skal nok blive godt. Men der er et lille twist ved den her byggekonkurrence, fordi jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men vi er jo 3. Så det er lidt... så æbber du simpelthen lige... Okay. Nå, i hvert fald, det er 2025, og det kan man jo bare stadig godt. Vi skal altså lave en byggekonkurrence med et twist, og twistet er, at vi har ikke lige lang tid. Det er ikke fair, er det? Det er jo ikke fair. Det synes jeg, det er så. Og Duty, hvorfor er det, du har alt det der på? Altså... Jamen, det er fordi, at jeg har jo lige været på arbejde som smed, og jeg har ikke lige smidt det endnu, fordi jeg har en virkelig dårlig hårdag, så jeg beholder bare den her hat på. Altså, er vi ude i det her med hashtag metalduty og sådan noget igen? Altså, jeg ved ikke, altså, til det, så vi har simpelthen hashtag taget... metalduty er altid klar til tjeneste. Okay, så vi har simpelthen taget hashtag metalduty med på den her video her. Ja, super, hop lige ned og skriv det i kommentarfeltet. Hashtag metalduty. I tog ret godt imod det sidst. Ja, fordi at, til dem af jer, som altså ikke ved det, Duty, altså du har 3 uddannelser, eller du er udlært som 3 forskellige ting, eller hvad er det for noget? Jeg er udlært som 3 forskellige ting. Det er smed, industritekniker og personvognsmekaniker. Og det er... Okay, ja. Jeg lever godt. Super. Jeg lever godt. Jamen, du tjener gode penge. Ja, det må man nok sige. Altså, men altså, hey, vi skal lave en byggekonkurrence, og Duty, jeg tror altså simpelthen, at du kommer til at være mega nu, fordi at det kan du ikke bruge til noget som helst i en byggekonkurrence. Altså, men det er altså, hvorfor er du overhovedet pandelygte? Altså, hvad skal du bruge det til? Det er dagslys. Ja, det er det faktisk, Duty. Altså, bare fordi jeg har en pandelygte, betyder det ikke, at den er tændt, vel, Shadys. Altså, det er bare meget praktisk at have den med i min hjelm. Den ser altså tændt ud. Altså under alle omstændigheder, Duty, du er op imod 2 Minecraft-eksperter i byggekonkurrence. Er du klar, hvor mange byggekonkurrencer vi 2, altså mig og Shadys, vi har lavet? Det tror jeg faktisk ikke, du er. Jeg har i hvert fald lavet 3. Altså, det kommer lidt an på, altså, hvad er det, vi skal bygge? Ja, det er simpelthen... en flyvemaskine! Ja! En flyvemaskine! Så det er... Ja. Okay. Ja, yes. Jamen, I har ikke en chance. Jo, det tror jeg nok. Altså, vi er totalt mester til at bygge. Men som jeg sagde, så er der altså et lille twist, og det er altså... Shadys? Ja, det tæller så ikke. Ja, det tæller overhovedet ikke. Altså, det gør det overhovedet ikke. Du kan jo ikke bare sætte en flyvemaskine på den måde. Man skal jo bygge den. Prøv at se de 3 landingsbaner, der er her. Der er en der, der er en landingsbane her, der er en landingsbane der. Og tada! Der er en maskine her. Ja, Shadys, han er i gang med at sætte en eller anden flyvemaskine, som han har ikke selv lavet den. Altså skal vi bare diskvalificere Shadys, fordi at, altså, han sidder og snyder. Det er faktisk lige før. Altså, jeg synes ikke, det er ikke inden for reglerne, det der. Nej, det synes jeg heller ikke, det er. Det synes jeg ikke er fair. Men ved du hvad, i og med at Shadys han prøver at snyde på den der måde, skal han så næsten ikke trykke på den her knap først, fordi at herover der har vi altså en dropper, og inde i den her dropper er der 3 papirer. 20 minutter kan man få til sin byggekonkurrence. Man kan få 10 sekunder, eller man kan få 5 minutter. Ja, så der er 3 muligheder, og det twistet er, der er nemlig forskellige tider, som man må bygge på, så det handler virkelig om ikke at blive den med 10 sekunder. Men mindre man kan bygge noget fedt på 10 sekunder, det ved jeg ikke, om man kan. Jeg kan godt bygge noget fedt på 20 minutter. Ja, 20 minutter, det tror jeg også godt, jeg kan, men ikke 10 sekunder.
Så... 10 sekunder, det er godt nok lige presset nok. Men Ja, lad os se, så- hvad vi kan klare. Ja, så det er simpelthen 10 sekunder versus 20 minutters byggekonkurrence. Og Shadis, altså i og med, at du prøver at snyde og sådan noget, der er det ikke bare ham, der Jeg starter. prøver ikke at snyde. Nej, det var... Okay, jeg starter. Ja, Skal jeg du bare starter trykke, eller simpelthen. Jamen det, Ja, det tænker tryk jeg du da. bare på den. Ja, så... hvad fik du? Hvad har du fået? Hvad har du fået med Hvad at fik se? du, Shadis? Der er Hvad fik du? 20, Hvad har du 20 fået? minutter. Der står 20 Må minutter, jeg David. se? Jeg vil se, hvad du har fået. Der- Drop den. Drop den. står 20 minutter. Kom! Ja! Du har fået 10 sekunder! Yes! Okay, Shadis, han har altså kun 10 sekunder til at bygge en flyvemaskine ind i Minecraft. Det kan man jo ikke. Altså, det kan man godt. legit ikke. David, jeg har lavet utallige byggekonkurrencer. Jeg kan godt finde ud af at bygge sådan en flyvemaskine på 10 sekunder. Ja, alright. Nej, altså. Nej, det det er- tror jeg Det ikke kan, på. det kan godt være, at vi er imod Metal Duty her, men jeg kan godt finde ud af det. Okay, jamen det vil jeg gerne se, for jeg tror på. Ja. Men i hvert fald, så er det dig nu, Duty, eller er det mig, der skal trykke? Fordi at, altså det, som jeg Der er får, jo de her to det er tilbage jo det, herinde. som du der ikke ligger får. en 5 minutters og en 20 Altså. minutters. Ja, 5 minutter, 20 minutter. Altså, det hele bliver afgjort med det samme, så det er jo Okay. lidt lige meget, hvem det er, kan man Jeg sige. tænker, vi trækker fod om det. Vi trækker fod. Er du klar? Okay, jeg trækker fod, fod. Vi trækker fod. Okay, du tabte. Det er dig, der skal- med at vælge. Så skal jeg starte med at vælge, eller hvad? Okay, Nej, jamen nej, jeg... Ja, så er det mig. Okay, Okay, jeg Duty trykker. Tre, Duty to, trykker. en. Hvad fik du? Hvad har du fået? Drop den. Drop den, jeg vil se, hvad du har fået. Du må gerne se papiret. Hvad Du har fået 20 minutter! Nej, men det vil sige, at jeg får 5 minutter. Men 5 minutter, det er bedre end 10 sekunder. Jeg er Men bare glad for, at jeg ikke fik 10 sekunder. Bare lige for god orden, David, så tryk lige på knappen. Vi skal Okay. lige sikre dig, om du får 5 minutter. Jeg fik 5 minutter. Der er jo ikke mere Prøv tilbage lige at lægge den, prøv lige at lægge den ind igen. Prøv lige at lægge den derind. Det er bare fordi... Okay, prøv lige at tage den igen. Prøv lige at trykke. Nej, Til det stykke, nej, sådan, nej. til det Du stykke, fik sådan det 10 fungerer. Du har fået Nå. 10 sekunder. Prøv at høre, altså Så, det er sådan her, det er. Så du har 20 minutter til at bygge. Jeg har 5 minutter, og Shadis har 10 sekunder. Og vi gør det altså ikke samtidig, fordi at det bliver lidt sjovt at ligesom se, hvordan hinanden klarer sig. Så jeg tænker, vi starter med den dårligste tid. Ja. Nå, du vil ikke have mig til sidst. Altså, det er mig, der er mest professionel, kan man sige. Nej, jeg tror, vi starter med tænker dig, lige, Shadis. Vi skal starte med dig. Ja, Vi skal det tror lige jeg se, hvad simpelthen du også. Men... Så Shadis, du tager bare din egen landingsplads et eller andet sted. Hvad for en vil du have? Jeg synes, vil du skal altså tage lige den her over. sige, at Jeg tillader mig altså lige at finde bloksene klar i min inventory inden. Fordi Nej, ellers så kan jeg hey, ikke du nå har, at placere det er en del af tiden. Nå, okay, det er fair nok, tænker jeg. Den okay. kan vi godt give ham. Det må han gerne. Altså, jeg glæder mig faktisk til det her. Altså, tror du overhovedet, han kan bygge noget som helst? Altså, han er jo Minecraft-ekspert. Nej, men det tror jeg ikke. ja. Men altså, jeg tænker også, skal vi ikke prøve at holde det realistisk? Altså til virkeligheden. Hvad mener du med Med realistisk? flyvemaskiner indgår. Altså, jeg er jo Hvordan faktisk det? klar. Siger jeg bare lige. Jamen, tiden er ikke i gang. Men hvad mener Nej, du men jeg er med klar. realistisk? Altså, hvad mener du med det? Jamen, det er jo bare fordi, at jeg er udlært industritekniker, og jeg har lidt mere styr på flyvemaskiner end jer. Så hvis vi holder det realistisk, så synes jeg, det kunne være lidt sjovere. Altså, Okay. vi er jo professionelle Minecraft-byggere. Ja, Altså, I kan også Lige bare gøre det præcis. på jeres måde, og så vil jeg gerne lige prøve at måle lidt på flyvemaskinen og se, hvordan den egentlig kunne klare sig, hvis det egentlig var i virkeligheden. Så ja, okay, fair nok. Hashtag Metal Duty, som alle skriver ned i kommentarfeltet, ikke? Så Hashtag metal Ja. duty. Altid Vi- klar til tjeneste. vi er nemlig sådan Minecraft-eksperter, så jeg tror bare, vi gør det på vores egen måde, ikke, Shadis? Er det ikke bare det? Jo, det gør vi i hvert fald. Og Ja. jeg er klar, David. Ja, jamen okay, vi skal lige have en timer her. Så 10 sekunder har du altså, Shadis. Jamen, jeg starter tiden om 3, 2, 1. Okay, så der. Oh my God. Ja, den er i gang. Og okay, altså, han er i hvad gang med laver at bygge her. Jamen, han er i gang med at bygge. Okay. Og tiden. Shadys, Ni. det skal jo måles Stop med tiden. mikrometer, ikke øjemål. Altså, Stop, hvad stop, laver stop, du? stop, stop, stop. Hvorfor blev det her faktisk... Stop. Det blev faktisk... Jeg er stoppet. Det blev faktisk ikke dårligt. Altså, Det din ligner en ene flyvemaskine. vinge Hvad er er det for skævere end den noget, det anden, her? og... Altså, Men David, det ligner jo lidt en flyvemaskine. Se, man kan sidde heroppe, og så kan man sidde og styre igennem... Og så Jamen, det er jo ikke sådan super sikkert at sidde Og uden se- på se flyveren på hjulene. den måde. Se hjulene. Der er et hjul der, og 2 hjul bag. Ja, det ligner en flyvemaskine. altså rigtigt. den Ja, er men- bygget af quartz slabs. Kan man godt bygge en flyvemaskine ud af det? Og kulblokke som hjul? Altså... Ja, altså, vi kan jo godt lege, at det er ægte hjul, og det er noget ægte materiale, man kan bygge en flyvemaskine ud af. For eksempel noget stål, titanium eller aluminium. Men, altså, det vil altså ikke holde i luften. Altså, det er jo ikke en cykel, Det er jeg vi skal enig i. bygge. Det skal jo være præcis ned til 100 dele, det her. Og det Ja. er det godt Ja. nok ikke. Men altså, jeg vil jo også sige, at det er jo Minecraft-flyvemaskine, det her, og jeg vil sige, at den ligner meget godt. Ja, men har du Ja. overhovedet kigget på tegningen? Altså, Nej, Jeg giver det 0 ud af 10. Hvad? ja,
Jeg giver det også 0 ud af 10, fordi hvis det her det går løs i luften, så er vi færdige, altså bogstaveligt talt. Prøv at se, man kan da heller ikke bygge en flyvemaskine ud af birketræ, som han har der. Altså, Men den virker, vil jeg lige sige til dig. ja, det er jo fordi, det er Minecraft. Man kan da ikke flyve sådan der, altså. Ja, kan man alright. altså. Du, prøv at høre, jeg Nej, kommer nej, til at nej. være meget bedre med det her. Det kan jeg godt fortælle dig. Altså, bare rolig. Jamen, Så, jeg stoler på dig. Du har jo 5 minutter i stedet for 10 sekunder. Og, ja, det er det. Og han var jo i gang med at finde blocks og sådan noget, så nu finder vi det må lige, du kan også. man gøre. Det må du man også. kan ikke, Må du finde blocks på forhånd? Det synes Det jeg var da også det, du gjorde. Har hele... Ja, men jeg havde 10 sekunder. Du har 5 minutter. Nej, jeg må også gerne finde blocks på forhånd. Sådan her. Altså, Shadys, vi bygger jo en flyver, ikke et legehus. Altså, Styrede du lige et fly? Nej. hvor er du godt nok uansvarlig, altså? Hvad laver du? Jeg sprang en creeper. Nu må jeg lige... Ja, det var aldrig... Altså, det havde du, Metal Duty, aldrig nogensinde gjort, vil jeg bare lige sige. Nå, jamen, altså, er I klar til, at jeg har 5 minutter til at bygge en flyvemaskine, eller hvad? Yep, Vi er klar. Okay, jeg starter tiden om 3, 2, 1. Tiden er i gang! Okay. Du er ikke engang kommet i gang endnu. Hold da op, du er Så dårlig til at smider den her sætte foran. Vi smider sådan der. Okay. Der. Og så gør vi sådan her. Okay, jeg skal virkelig tænke mig om her. Det er lidt svært at bygge en flyvemaskine, vil jeg sige. Sådan Der er der. godt nok mange hjul, hans flyvemaskine. Eller er det bare mig, Duty? Nej, nu stopper det simpelthen. Vi gør lige Ja, sådan men her. jeg er lidt spændt på at se, hvordan det udvikler sig, det her. Ja, det, altså Er jeg tror, det ligner bliver en godt, det her. lastbil? Er det en lastbil, du bygger Det her? er ikke nogen lastbil. Altså, hvad mener du? Sådan der. Ja, prøv at se. Altså, prøv lige at se, Okay, hvor godt ja. det bliver, det her. Kan I se det? Altså, og jeg bygger den ud efter gode materialer og sådan noget jo. Ikke du det? Sådan der. Ja, men du skal også sikker på, at den her flyvemaskine, den skulle kunne klare G-påvirkning, så det dur ikke med alt det der tjusk. G-påvirkning. Hvad betyder det? Ja, det er nogle Ja. fagtermer, det har du nok ikke styr på. Men det er i orden, altså. Jeg glæder mig til at se, hvordan det der det bliver. Den skal kunne klare alt det der G-påvirkning og P-påvirkning. Ja, men det jeg prøver at Plads, sige, det er bare når fordi du det skal passer parkere. fysisk, betyder det altså ikke, at det er korrekt. Det burde Nå. du bare lige vide. Okay, så... Det forstår jeg bare ikke rigtigt, men fair nok. Altså, vi gør det bare... Jeg gør det på min egen måde. Okay, jeg skal virkelig koncentrere mig her, hvis jeg skal finde ud af det her. Så gør vi sådan her. Det ligner lidt sådan en bananbil, Duty. Synes du ikke? Det er ikke nogen jeg synes egentlig- bananbil. Jeg synes egentlig bare, det ligner en bus med meget skæve hjul. Nej, hold nu op. Jeg mangler jo også vingerne. Jeg er jo i gang med at lave selve kabinen. Jeg vil jo sige, Eller hvad at det min hedder. er Nå, mere ja. en flyvemaskine, det her. Nej, det Ej, gjorde ej, der. Shadys, nu synes jeg ikke, vi skal komme for godt i gang. Altså, man kan jo ikke kalde din for noget sådan... Det Nej, ligner det en rigtig synes jeg heller ikke. flyvemaskine. Sådan, det ligner sådan et modelfly, eller hvad de hedder, de der svævefly. Ja, det er et svævefly, det her. Det synes jeg ikke lige. Det synes jeg godt nok heller ikke. Måske... Prøv lige at se der. Ja, det er da godt, Det er det er indtil faktisk- videre, er det ikke det? Det er en fin bus, du har bygget der. Jeg synes, det er Ja, et godt fly. altså- Altså, så ingen kommer her. Ej, du kan jo ikke bare spænde det fast der, altså. Det skal jo centreres først. Det... Jamen, jeg synes, det er godt, det her, er det ikke det? Sådan der. Ja, okay. Ja. Jo, det er mega godt, det her. Sådan der. Og prøv at se, altså, hvis vi lige skal gå fuldstændig i nørdemode. Altså, jeg har set en flyver før, ikke? Så gør vi lige sådan her. Trapdoor. Og så ved jeg, der er sådan nogle her, hvor at man kan rette op herude på. Sådan så, at man kan ligesom flyve op og ned af, ikke? Ja, og hvilket materiale er det så lavet ud af det der? Det er jo metal, eller stål, Ja, eller... jeg har lige brug for, at du bliver en lille smule mere specifik end bare metal. Altså, det kan jo være alt muligt. Kan du se, han bygger den for skævt. Han måler Ja, slet gør ikke der. op på vingen. Nej, det er da helt lige i forhold til den anden Det er side. sindssygt skævt, det her. Den er Hvad faktisk... er det? Ja, Det er da flyver ud af lige. balance. Jeg er håber ikke ikke, at fejl. du sætter dig ind og prøver at starte Ja, den der er flyver i hvert fald her. lige Det kommer Oh til at my gå god, jo, fuldstændig der galt. er forkert her. Vent lidt. Okay, det er mig, der... Sådan der. Så- Ja, super. Tak, Shadis, for at hjælpe mig egentlig. Det var pænt af dig. Ja, altså, Jeg David, tænkte, har du det var overhovedet du kigget brug på for. tegningen? Det 2, ligner 3, det virkelig ikke. 4. 1, 2, 3, 4. Sådan her. Prøv lige at se her. Prøv lige Hvor at lang tid er du se. tilbage? Jamen, der er gået... Jeg er kun under 2 minutter tilbage. Okay, vi skal skynde os. Er der noget her? Går den ikke? Plejer den ikke at gå opad sådan her? Ikke med glas. Upsi. Sådan der. Sådan. Duty, det må Nej. du vide noget om, det der. Hvordan ser det ud bag ved en flyver? Nej, den er ikke I hvert fald sådan ikke her. sådan der. I hvert fald ikke sådan der. Nej, det er ikke. Okay, den er måske lidt høj. Nej, det synes jeg ikke engang, den er. Måske lidt. Jeg føler, det er meget sådan tykt herom bagved. Altså, det vil nok føre flyet ud af balance. Det tror jeg virkelig. Sådan. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det ser mega godt ud, det her. Hvordan din hjul sidder på hernede. Plejer den at være sådan her, eller er den flad ovenpå? Ja, det ser meget rigtigt ud. Måske vi skal have en dør, egentlig. Er det sådan her? Og så en stær. Der. Ja. Og så door. Jeg skal lige have en ordentlig dør. Kan man ikke lige... Jo, sådan en her. En ordentlig en. Bum. Ej, jeg kan ikke sætte den. Så må den sidde der. Nu er fint, ikke? Okay, ja. Oh my god, jeg mangler dem her. Hvad lang tid er... Okay, jeg kan godt lige nå det. Sådan der. Og der. Ja. Og
Ja, de rammer trim, simpelthen ja. jorden, når flyet står. Okay. Ja. Sådan der. Og så er det... Kan jeg nå det? Jeg håber vel, du har brugt noget hærdet stål, fordi det der S235, det holder du... Sådan det der. holder Tiden er gået. Stop tiden. Den er gået. Okay, der er gået 5 minutter nu, vil jeg bare lige sige, så det her, det var altså min flyver. Ja. Jeg vil altså gerne lige kommentere på din hjul hernede. Det skal jeg lige se, det der. Du kommenterer bare løs på min hjul der. Din hjul sidder ikke fast, David. Jo, de gør. Hvordan sidder de her fast? De er det rigtige sted, vil jeg bare lige sige. De sidder ud fra din flyver. Ja, men det er jo fiktivt, det her spil. Ja, prøv lige at høre, altså, sådan oppe for at se... Hvad har du lavet, Duty? Hvad er det der? Hvad er det? Altså, den flade er jo ikke i vinkel. Du er nødt til at plade den om. Altså, og der er også kast i akslen. Du er nødt til at centerslibe den bagefter. Okay, altså, hvorfor er det... Shadys, hvorfor er det, vi har inviteret Metal Duty med? Altså, det her, det er... Jeg ved godt, det er hashtag Metal Duty nede i kommentarfeltet, men altså, det her, det er for meget jo. Altså, David, overfladen, den skal altså ned på 0,8 RA, ellers så bliver den jo ikke godkendt. Det er du nødt til. Nå... det har du vel styr på. Du skal slet ikke sige noget, Shadys. Du har bygget din ud af quartz, og altså... Men min var rigtig. Nej, det... Okay, ud fra de her to, altså hvilken har så vundet indtil videre? Altså, hvis vi skulle lege, at det er en flyvemaskine, der aldrig nogensinde skal ud og flyve, fordi det kommer de ikke til. De kommer ikke til at kunne flyve dem der. Så er det nok dig, der vinder, David. Fordi Shadys, det ligner jo overhovedet ikke en flyvemaskine. Ja, min er svævefly. Okay. Men den her, den har jo faktisk vinger, og den har en dør, og ja. Vi kan godt lege, det ligner en flyvemaskine. Den er godkendt. Lige præcis! Sådan der! Okay, men altså, nu vil jeg også bare lige spørge om noget, Duty. Altså, arbejder du med flyvemaskiner, siden du er så klog, eller er det dele, du arbejder med, eller hvad laver du med flyvemaskiner? Jamen, det er jo fordi, at jeg er udlært industritekniker, som jeg har nævnt før, og de kan jo for eksempel fremstille paneler, haleroer og døre og alt muligt andet til fly. Så jeg har jo været inden for verden. Det er jo en del af branchen. Okay, du har ikke bygget, du har ikke bygget en flyvemaskine, men du har bygget delene til, eller hvad? Ja, lige præcis. Så jeg har ikke bygget en hel flyvemaskine. Det er jo ikke det går ud på. Men jeg laver jo nogle af delene til det. Men det er jo det, du skal i dag. Der skal du bygge en hel flyvemaskine. Så jeg tror stadig, vi har en fordel, Cedis. Det tror jeg også, vi har faktisk. Jeg tror ikke, du har, Cedis. Det er egentlig kun mig. Nej, jeg tror ikke, du har nogen chance, Cedis. Men jeg er lidt spændt på at se, hvad jeg kan lave. Jeg synes, min har vundet indtil videre. Ja, det er jo din mening, Cedis. Og den kommer ikke til at tælle. Har du ikke set sådan et svævefly før? Det ligner det på en prik. Hvis den var styrtet og trampet på en gigant og alt muligt. Ja, så er det godt. Ja. Det synes jeg altså ikke. Jo, metal du har talt, så du skal sætte dig ned og tie stille. Ja, tie stille, Shadys. Ja, nå, men Duty, det er jo sådan set din tur nu. Og altså, jeg glæder mig så lidt til at se, hvad Duty han kan finde på. Fordi at, altså, han har 20 minutter til det. Men altså, det er jo ikke fordi, at Duty han er den største Minecraft-ekspert kontra mig. Jeg siger, Shadys, du må godt rejse dig op igen. Jeg ligger i bokser her. Og du ligger... Altså, I fik jo lov til at vælge blogs og sådan noget før, så jeg tænker også lige, at det er godkendt, at jeg lige kan få lov til at læse. Ja, du finder bare blogs og læse. Hvad mener du med læse? Hvad er det, du læser, Duty? Nej, men jeg skal lige se, hvordan... Jeg skal lige se, hvordan den her flyver, den er skruet sammen. Tedis, vi pranker ham. Skal jeg ikke bare starte timeren nu? Altså, og så må vi... Altså, han får kun 20 minutter, så... Altså, det er bare med at starte den, ikke? Okay, starter den her. Jo, gør det. Så, okay, det er sådan... Ja, du tager bare din tid, du skal ikke tænke på, at altså, vi starter den først, når du er klar jo, ikke? Så... Jeg sidder bare lige og læser med byggemanualen her på en Boeing 737. Han har... Der er gået 15 sekunder, så... Nej, du taber din tid, der er ikke noget der. Startet tiden? Nå, okay, jeg skal i gang, så hvis I har startet tiden. Der er gået 30 sekunder. Oh my god. Okay, de skal være her, simpelthen. Det bliver nogle hjul, det her, tænker jeg. Det er nogle klamme hjul, det der. Styr på det. Okay, sådan der. Okay, er det der hjul? Der ser ud til, de sidder fast. Det gør de ikke. Men jeg forstår ikke helt, altså... Hvor stor vil du lige bygge den her flyver? Det er jo kæmpe. Det skal jo være en Boeing 737 jo, så det skal være ganske realistisk. Sådan her. Okay, ja. Han har godt nok bedre styr på det end dig, må man sige, hva'? Altså, nu må vi lige se, om han overhovedet kan finde ud af det her. Altså, fordi jeg ved altså ikke, om han... Altså, det kan jo godt være, at han bare lyver om det der uddannelser og sådan noget der. Hvad laver du? Jamen, jeg simulerer lige banen i CAM først. Jeg gider ikke stå med et knækket værktøj igen. CAM knækket væk? Ja, det er alle mulige fagtermer. Det er lige meget. I forstår det alligevel ikke. Hvad står der her, når han har slukket den igen? Okay. Oh my god. Han bygger jo sindssygt hurtigt. Altså, er det her lige? Har du målt det her op, Duty?
Eller hvad? Ja, det har jeg. Jeg begynder ikke at bygge noget, før jeg målte det op, jo. Det er jo dumt. Nej, Så selvfølgelig. ender man med en flyvemaskine ligesom jer. Det gider jeg ikke. Er der galt med vores flyvemaskine? Eller i hvert fald Ja, min. jeg føler det også, at min flyvemaskine var ret god. Alt Det synes jeg med jeres. Alting. Det går virkelig stærkt. Er du sikker på, at det er rigtigt, det her, Duty? Altså, Jeg har hvad styr du på laver? det her, og stol på processen. Okay, ja. Men du er allerede i gang med indmaden og alt muligt. Jeg tager lige det, jeg kan nå her. Så. Bygger man normalt et fly sådan nedefra og op på den måde? Ja, altså, du kan jo ikke starte op fra, Shadys. Det er jo dumt. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men altså, i virkeligheden, så laver man jo delene særskilt, og så monterer man dem sammen bagefter. Så det er jo ikke helt realistisk, det her. Men det er jo trods alt Minecraft, så Ja. prøver jeg bare lige at bygge en, som der ser realistisk ud her. Sådan her. Ja, okay. Det går godt nok hurtigt. Det er da godt, han har alt det der udstyr på og sådan noget, men altså... Judy, hvordan er den målt op på å-aksen, den her? På Shadys, O-aksen, det der ved du, hvad det er? Hvad er det for noget? Ja, men det er å-akse faktisk... Det er ingenting. Det er ingenting. Nå. Der Nå. er X, Y, Z-akser. Det kunne godt være, altså det kunne være. Det var bare lige for at høre. Det kunne være, at han vidste noget med en å-akse eller et eller andet. Hvad med W-aksen? Ja, hvad med den, Judy? Ja. W-aksen, den er ulige i øjeblikket, fordi H- den findes ikke. Altså prøver jeg bare at kaste alle H-aksen. mulige fagtermer, der ikke findes i hovedet af mig, eller hvad? Vi prøver at slå dig lidt ud af kurs her. Hvor høj bliver den, Judy? Ja, Duty, hvor høj det finder du af. Men altså, kan vi lige snakke om, hvor hurtigt det går? Altså, jeg kan slet ikke følge med på det. Se, hvordan det ser ud, det her, Shadys. Der er så mange sker der for forskellige- det her? Prøv lige at se alle de vinduer her. Oh my Det bliver god! perfekt. Det bliver perfekt, det her. Sådan der. Ja, de skal sidde lige der. Så laver vi lige hovedet her på flyveren. Oh my god. Hvorfor har han så meget styr på at bygge en flyvemaskine? Hvad er der gået? Altså, der er kun gået 3,5 minut. Det er jo Altså, sindssygt. David, jeg er simpelthen nødt til at sige, Så? hvis jeg kigger på din flyver og den her over, selvom den ene side kun er færdig, så synes jeg allerede, at du er lige så bedre. Det synes jeg også, at der er kun gået 3,5 minut. Og vi Tusind snød tak ham. for det, Shadys. Det er jeg virkelig, Ej, hvor er virkelig glad han for. Sådan her. Bum. Sindssygt, det her. Men altså, Duty, jeg vil bare lige sige, at du har 20 minutter. Jeg tager mig god tid her. Jeg ved lige, hvad jeg skal gøre. Tid. Altså, Sådan okay, der. Duty, må vi ikke lige prøve at høre nogle af dine hemmeligheder? Altså, du må jo kunne et eller andet. Altså, siden du bygger det så sindssygt og så det er hurtigt. fordi, at altså igennem årene, hvor jeg har leget med sådan, hvor jeg skulle lave døre, paneler og haleroer og det der til flyvemaskiner, så har jeg altid programmeret det i Siemens. Men Fano giver mig altid bøvl på Y-aksen. Så du kender jo godt de der programmer, der man bruger. Ja, Så- dem kender jeg godt. Det gør jeg Ja. da. Shadys, prøv lige at komme herover. Prøv lige at komme herover. Ja. Altså, det her, Shadys, det er jo vanvittigt. Altså, jeg kan jo ikke følge med. Altså, hvordan er han så klog? Altså, det er jo... Men altså, han har jo kun lavet den ene side af flyet. Vi kan jo ikke vide, det kan jo være, Shadys, hvor der er kun vinder. gået 4 minutter. Han Det har kan 20. jo være, at min flyver stadig vinder. Shadys, altså, din det flyver var jo- har 0% chance for at vinde. Altså, som i 0. Mener du det? Altså, prøv at kigge. Så har vi lige en jetmotor her. Altså, jeg ved ikke. Jeg føler bare lidt, altså... Altså, men Shadys, den prøv at høre, der er ingen diskussion. Altså, du han kommer til at vinde. Men altså, jeg forstår ikke. Altså, jeg synes, det er så sejt, det her, at han kan alt det der. Altså, prøv lige at overveje, at han har taget sine uddannelser, og han har udlært alle de der forskellige ting. Og så kan han alt det her. Han siger godt nok, at han kun har arbejdet med delene, men prøv at se, hvor hurtigt han bygger det her sammen. Seriøst, man skulle bare have blevet udlært industritekniker, så kunne man bare være meget bedre til byggekonkurrence i Minecraft. Jeg kan faktisk godt høre jer. Jeg kan klart anbefale det. Oha. Okay. Altså, det er bare sådan, altså nu har der var også en anden video der, hvor vi snakkede om at have Duty med og metal Duty og bla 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 og alt det der. Altså, og der er jo ikke nogen dårlige ting ved det. Der er jo også sindssygt høj løn, og altså, jeg ved ikke hvad. Prøv at se, hvor klog han er. Prøv at se, hvor hurtigt det går alt det der. Han er virkelig... Hvad foregår der der? Prøv lige at se det der. Oh my god. Så. Holy moly, mand. Ej, det er så virkelig sejt. Det er det virkelig. Jeg bygger simpelthen for langsomt lige nu. Jeg er nødt til at op mit tempo. Altså, Om dit tempo, hvad? min hale den er jo alt for lille i forhold til... Oh my god. Men der er også... Er der seriøst også vinger her bagpå? Ja, det er der jo nok. Oh Ja, my det er god. Altså, det er det virkelig sejt. Jeg vil næsten lige spørge jer, der kigger med. Altså, hvis I var udlært industriteknikere, hvordan havde I så bygget den her flyvemaskine? Altså, hvilke features havde I givet flyvemaskinen? Prøv lige at pause videoen og skriv jer ned i kommentarfeltet og Skulle den skriv have det. massagesæder? Ja, massagesæder. Det kunne være sejt. Du, kan du ikke smide massagesæder ind i din flyvemaskine? Jamen, det er en Boeing 737, og den er jo normalt beregnet bare sådan til normale passagerer. Altså for at fragte en masse mennesker fra A til B. Så det giver nok ikke mening med massagesæder, fordi de fylder ret meget, så der er ikke plads til lige så mange. Okay. Ja. Så vi kommer til at gøre det uden. Ja, okay. Fair nok. Ja. Det havde ellers været sejt, Shadys. Men med skriv sådan i kommentarfeltet, hvad for nogle hvad med sådan features I ville have jetmotorer? gjort det. Det har Skulle du. det være sådan nogle... Jamen, sådan nogle vildere nogle. Kan man ikke få sådan nogle modificeret nogen, sådan, så den er hurtigere? Kan man modificere dine jetmotorer på en eller anden smart måde ind i din Siemens-app? Eller hvad kaldte du appen? Hvad var det, du kaldte den der app? Siemens... Ja, Siemens, fordi Fanuc brugte jeg før, men det giver mig altså bøvl. Men Siemens, det lyder som sådan et tørretumblermærke.
Ja, det er rigtigt. Vi gør det faktisk lidt. Ja, bruger du en tørretumbler til at lave flyvemaskiner? Nej, altså det var da godt nok et dumt spørgsmål. Og der er et hul inde i skroget her, eller hvad man kalder det. Vil jeg bare lige sige. Ja, jeg er jo ikke færdig endnu, jo. Ja, hvordan kommer man ind egentlig? David, her. Jeg ved, hvordan man kommer ind. Det gør man her. Vent, han prøver... Vent, han er faktisk i gang med også at lave alt muligt indmad og sådan noget. Eller Det er sådan rigtigt. indretning. Så, bum. Hvor er det vildt, det her. Altså, prøv lige at overveje Prøv at se, der er hul op i taget, så man lige kan se ud. Men må jeg bare lige spørge om noget, Duty? Altså, du har placeret en computer herovre. Hvad var det, du skulle med den? Altså, siden der stod den. Det er jo ikke bare at placere ting sammen. Altså, det er jo følge en manual, og så skal man også måle på tingene, fordi det er jo en flyvemaskine. Der skal jo være levende mennesker ombord, så det er jo en rigtig god idé at have tingene i orden. Ja, Her, Duty, jeg tilføjer lige lidt tæpper, så det er dejligt blødt for dig at stå. Ja, tak for det. Så skal jeg lige se her. Men har du kalkuleret x-aksens proportionale med henblik på y-aksens skaleringsforhold? Nej. Jeg sagde bare noget. Det var bare noget, jeg fandt på. Det Jeg ved det ikke. Jeg skulle bare se, om han reagerede på det. Det er derfor, at der er udsving i den akse. Hvad sker der? Det er fordi, at jeg arbejder efter... Jeg arbejder lige efter version E af tegningen, men jeg begynder lige på version C her, fordi den gamle, den duer ikke. Sådan Prøv der. version F. Nej, men det er fordi, at i den gamle version, der stod der noget andet, men i den her, der står der, at jeg skal spænde det op med 4-punktsspænd, så det ikke vrider sig. Det giver jo egentlig god mening. Ikke også? Det giver jo god mening. Så Altså, jeg er ved at stå af. Altså, det her det er jo fuldstændig sindssygt. sådan der. Det er virkelig, virkelig sejt, det her, at han kan det. Hvorfor er vi ikke udlært med de her ting? Altså, vi er jo bare YouTubere, Shadis. Det er faktisk rigtigt. Altså, prøv at overveje, hvor klog han er på sigt. Altså, Duty, Ja. hvilken motortype anvendes i en 737 NG eller Max? Og hvad er forskellen egentlig? har du lige googlet det der, Shadis? Ja, det kommer måske lige til. Det er fordi, Jamen, Shadis, han helt ved så mange ting jo. Okay, men altså, det er jo fuldstændig vanvittigt. Altså, jeg forstår det altså ikke helt. Men han er i gang med at følge en manual. Jeg tror ikke, vi må forstyrre ham. Den der. Skal vi se her. Men okay, du det der Shadis lige spurgte om, hvad var svaret egentlig til det? Hvad? Jeg kan ikke høre noget. Hvad? Sagde I noget til mig, eller hvad? Jeg er lige i gang med noget. Jeg er jo på timer her, jo. Det var, hvilken motortype, der anvendes i en 737? Ja, det er jo en CFM 56 7B. Altså, ved du ikke det, eller hvad? Okay. Var det rigtigt? Sådan der. Ja. Altså, hvordan ved han sådan nogle ting? Jamen, det er fordi, at han er udlært, altså, industritekniker. Så laver man alt det der jo. Og han sagde jo også, altså, og du ved jo godt, han er jo udlært alle de der 3 forskellige ting, men lige nu så er det jo industritekniker uddannelsen, han bruger jo. Altså, men han kom jo lige fra smedejobbet, det er jo derfor, han har hjælpen på og sådan noget, sagde han. Ja, det er faktisk vildt. Bror, hvor hurtigt er lavet det her på til vingerne også. Altså, det er så detaljeret, det herude. My god, altså, jeg fatter ikke noget. Det gør jeg virkelig ikke. Det er sindssygt sejt. De skal lige sidde her, sådan her. Men er det fordi, du kigger efter en manual lige nu, Duty? Ja, jeg kigger efter manualen. Selvfølgelig gør jeg det. Okay. Hey, Duty, har du fået installeret ildslukningssystemet i motoren og APU'en? Ja, selvfølgelig har jeg det, altså. Jeg tror, han Hvordan ved han sådan noget? David, det er det ikke mening. Altså, Jo. ja. Hvad hedder det? Duty, har du tænkt over, hvem der skal være piloter? Altså, det er jo bare en flyvemaskine, der... Det kan jo ændre sig. Det kræver lige, at man er uddannet pilot, selvfølgelig. Ja. Så jeg skal ikke ud og flyve den. Jeg har bare lige monteret det. Okay, Hey, så Duty, du er hvad- ikke hvad er pilot, den der- eller hvad? Nej, hvad? Ja, er du ikke pilot, eller Du hvad? er ikke pilot, eller hvad, Duty? Nej, det er jeg ikke. Okay, Nej. det er kun de 3 andre Duty, ting. hvad er RTO-funktionen? RTO-funktionen. Ja, Rejected Takeoff-funktionen. Ja, HTO, altså vand. Shadis, kan du lige prøve at forklare det selv? Og hvis at du ikke må google, så vil jeg gerne lige høre. Kan du selv finde ud af det? Ja, 2 sekunder. Altså, hvis du sidder og googler det, altså prøv at høre, det, vi kan altså ikke måle os med Duty, altså det er ikke, det kan vi ikke, vel, Shadis? Altså det der, det er hashtag Metal Duty, og det er bare sådan der. RTO står for Rejected Takeoff og en funktion i autobrake-systemet på en Boeing 737. Ja, det var det, han sagde, og han googlede det ikke, Duty. Ja, jeg det ikke. Duty, Metal Duty. Du dutyede det ikke, simpelthen. Nej. Det kan man jo ikke sige. Det kan man da, han sagde det da lige. Ja, det Altså, giver jeg jo synes ingen faktisk, mening. du har 5 minutter og 43 sekunder tilbage. Altså, jeg synes, det går godt nok lidt langsomt med din indretning her, vil jeg bare lige sige. Ja, Så. men det er jo heller ikke lige det, jeg er sådan ekspert indenfor. Det er ikke lige indretning, men Altså, jeg prøver at hvad- gøre mit bedste for, at det ser pænt ud. Indretter du her. det som Sådan et privatfly, eller hvad? Hvordan gør du det her? Ej, det bliver en luksusflyver, det her. Okay, det kan man godt se. Det er ret luksus herinde for jo. Det er sådan... Man sidder meget Ja, godt i de vel- her sæder her. Altså, det kunne være ekstra luksus, hvis du lige gider gå ud, David.
Hvorfor skal jeg gå ud? Altså, jeg synes, det er vanvittigt. Altså, han har decideret indrettet en flyver. En luksus, altså Boeing 737, med, altså, hvor alt er målt til præcision. Prøv lige at se toilettet hernede. Der mangler et lille gulv, men der er toilettet her. Du mangler noget gulv hernede, Duty. Duty, skynder lige hernede og fikse dit gulv. Ja. Nej, det er altså næsten pinligt, at der ikke er gulv inde i. Han har sand med ombord. Hvorfor har du sand med ombord? Det ser da egentlig smart ud. Det er jo bare lige det, der så mest realistisk ud her. Men Duty, du har kun 3 minutter og 18 sekunder tilbage. Jeg synes, der er mange mangler, er der ikke det, Duty? Eller Shadys? Er der ikke lidt der? Skal vi over og kigge på din flyver, David? Er det det, vi skal? Nej. Altså, vi kan godt tage og kigge på min flyver, hvis det er, fordi der var ingen mangler der. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Den mangler faktisk alting. Jamen, den havde bare skæve vinger, så jeg tror ikke, du kom særlig langt. Wow! Jo. Du har også lavet sådan helt... Hvad er det hedder her, hvor man sidder som pilot? Det er cockpit. Ja, det er rigtigt. Sådan der. Jamen, jeg har jo ikke gået til det der flyvning der. David, jeg tror ikke, du så mit fly ordentligt. Jeg tror, du hvad mener du med så? Efter på mit. Du har 2,5 minutter tilbage. Jeg tænker umiddelbart, jeg er færdig. Altså, jeg vil bare sige, du har 1,5 minut tilbage, og du står ved computeren. Hvad laver du nu? Ja, men jeg skal lige måle på nogle ting, før at den faktisk er godkendt her. Sådan der. Okay. Du fjerner altså dine gulvtæpper. Hvad er det, du måler nu? Ja, det er fint nok. Okay. Du måler dækket simpelthen. Altså, jeg kan godt fortælle dig, at dækket, det er firkantet, og det fylder 1 blok. Så har jeg målt det. Er det ikke nok? Eller hvad? Nej, men var det ikke nok? David skal lige lære dig en ting. Prøv lige at kigge her. Jeg kigger, ja. Du kan se her, det der hul der, det ligger meget, meget skævt. Og det er fordi, at jeg ikke har brugt en center punch først. Så du kan faktisk lige få lov til at bruge en center punch. Værsgo. Prøv lige at bruge den. Center punch. Ja, hvad skal jeg så gøre? Hvad skal jeg gøre? Ja, du skal bruge værktøjet. Nej. Var det ikke det, jeg skulle? Hvad skal jeg så? Giv mig lige den der. Giv mig lige den der. Ja, du får den lige der. Sådan der. Ja. Og hvad så? Altså, du har 20 sekunder tilbage. Sådan der. Sådan. Ikke skæv længere. Perfekt. 20 sekunder, Duty. Altså, okay. Se lige mit fly, jeg lige har lavet. Det tog mig 10 sekunder. Det er jo sådan, der slør i det leje. Jeg kan mærke bare lige med at rulle med fingrene her. Den har fuld power, den her. Okay. Altså, jeg vil bare lige sige, nu har vi... Altså, der er gået de 20 minutter nu. Jeg er færdig. Du er færdig nu. Altså, tiden er lige gået. Simpelthen. Så ja, det vil altså sige, nu har vi altså 10 sekunders fly versus 5 minutters fly versus 20 minutters fly for en industritekniker. Og jeg tror altså godt, jeg ved, hvem der har vundet. Tak, David. Jeg synes det... Jamen, jeg er helt enig. Det er ikke dig, der har vundet den her. Altså, det er Metal Duty, der har vundet den. Det bliver jeg så nødt til at sige. Præcis. Men altså, Duty, det er simpelthen... Metal Duty. Altså, du vidste så meget om flyvemaskiner på grund af din uddannelse, eller hvad? Men det begynder af, at jeg er udlært som industritekniker. Så har jeg lært en del af... jeg i hvert fald kunne bruge til at lave et fly. Altså, jeg er i hvert fald målløs, men altså, det er fuldstændig vildt. Altså, det er det virkelig. Jamen, det er sindssygt, at du bare ved så meget om det, og du bygger det bare hurtigt. Altså, det var næsten lige før, det var lige så hurtigt som mit. Jeg tror aldrig, jeg har set nogen bygge så hurtigt. Det er fordi, jeg lærer at følge manualer, og det i stedet for bare at bygge i fri hånd, som I gør. Altså, det er overhovedet ikke... det er jo ikke præcist. Sådan en flyvemaskine, den skal være præcis ned til nærmeste millimeter, så det er meget, meget vigtigt, at man følger en manual. Ja, men det er noget, jeg har lært som... Ja, jeg synes i hvert fald, det er meget vildt, at du kan finde ud af sådan noget. Jeg synes, det er meget vildt, hvor dårlig I er. Især dig, Shadys. Jeg havde 10 sekunder! Ja, jeg synes faktisk også, at Shadys var virkelig dårlig, men under alle omstændigheder, så var det altså den her video, og jeg er altså blevet ret klogere. Jeg ved ikke med Shadys, fordi at, altså, han er bare sådan jeg er også blevet klog. Jeg lærte noget om det der ECP, det var ikke det hed. Jeg kan ikke huske systemet. Jeg lærte noget om det. Ja, under alle omstændigheder, du er virkelig, virkelig klog på det her, og du har vundet. Altså, der er ingen tvivl. Så ja, tusind tak, fordi I ser med på den her video her. Så husk lige at skrive jer ned i kommentarfeltet og skriv, hvad du vil have tilføjet som feature på dit fly, hvis du altså selv var industritekniker. Og ja, så ses vi altså... jeg havde tilføjet katapultstader, David. Ja, det tror jeg ikke er så smart i en flyvemaskine. Men tak fordi I så med, og vi ses i næste video. Hej! Hej hej! #MetalDuty